I dag skal vi finde Københavns bedste kebab, og jeg har en speciel gæst med. Hvor skal vi hen først? King of kebab. Jeg har hørt, den skulle være varm. Billig og varm. Billig og varm. Hvad er det, en snød leder efter, når han skal spise en kebab? Knap så meget det grønne. Endnu mere det brune. Chili. Dressing. Ah, chili. Ah, smed kan ikke tåle chili. Det gik hurtigt. Vi har Christoffer med på et wildcard. Goddag, Kneide. Den ser sådan ud. Men det tog en 20 sekunder for mig at lave den her. Den koster 45 kroner. Det er ikke så ringe endda. Lad os se, hvad den kan. Den er støvle. Den er god. Og den er god. Er der nok chili i? Er der nok dressing i? Ja. Er der for meget af det grønne? Nej, men der er ingen agurker. Det synes jeg er fint. 1-10. 3, 4, 8, 5, 4. 4,5. Ja. 4. Den får sgu en 3'er herfra. Lad os se, hvad den næste kan. Beatty. Jeg vil sige, der skal meget til at imponere en smed fra Jylland. Men lad os se, om det kan det. Den ser super varm ud. Lidt tør, synes jeg. Kødet er lidt tørt. Men det her, det er jo lam. Det er lammekød. Ja, man kan godt mærke, at det barn ikke har kunne bevæge sig særlig meget. Ja, det er 60 kroner. Det er okay, ja. Er det 60 kroner værd? Nej. Den får fra mig. 5. Jeg er med på den. 5 ud af 10. Durum House. 55 kroner for sådan en bas her. Det var rimelig varmt. Det er nøjagtigt som at være i Herning, det her. Hvor prøver vi igen? Den er lidt kold, men ellers så går den ind og arbejder. Or. Noget, der er super varmt i den her, det er chilien. 1-10. Rødkålen er der. Kødet er jo godt, ikke? Chilien er også god. Jeg vil også sige 8. 8? Ah, ja. Wow. Er 8 for meget? Ej. En smed, han kan godt spise sådan noget her. Det er jo en kold kebab, vi får. Men chilien i den smed det helt op. Altså, giver det altså lige et nyk opad. For en 6 ud af 10. Varme kylling. Den er jo knap så støv, så lad os håbe, den er god. Jeg kan jo bare se, der er gurker i og salat, som vi kender det. Jeg tror, vi kommer af med et par 50. Lad os håbe, den er god. Der er ikke så meget smag i. Den er faktisk ikke så varm. Den smager helvede til. Ej, tør. Ja. Smager tun, det der kylling. Ja, det ligner også tun. Prøv at se. Ja, 2 ud af 10. Godt, man kan drikke en bajer, når man bliver serveret så noget hundede. Man kan se, det ligner jo nærmest sådan en træt træplade, som vi plejer at arbejde med i arbejde. Du skulle få robrødsmad, der smadrede bedre end det lort der. Det er en 3 ud af 10, det jo. Jeg gider slet ikke give karakter. Vi ses i morgen. Hvad siger vi til? Det er jo god. Marouche.
Marouche Grill and Pizza. Hvad kan man forvente? En stor kvinde. Det er åbnet for 4 dage siden. Altså, fuldt tilfældigt, at vi er kommet herind. Vi bestilte en kebab. Og fik 2, hvor den ene den er noget mere støvet end den anden. Jeg er lige mere gods i den her, men det kan være, der er mere... Mere grønt i den der. Grønt i den her. Lidt en Steven Gerrard og en Frank Lampard. Hov. Og vi får jo også en suppe. Jeg går jo lidt og håber på, at det er en hønsket suppe fra Mov. Med melboller i, ikke? Det ved man, hvad er. Ja, det er jeg sgu ingen grimme overraskelse. Nej, det er det sgu ikke. Noget andet at kommentere ved det her sted, det er, at det er kæmpe stort. Unødigt stort. Det er et festlokale, vi sidder inde i. Altså umiddelbart, så er det jo ikke fordi, at der er kunder nok. Men det kan det være, at det kommer efter det, en god rating her, måske. Hvem ved? Man behøver ikke reservere bord her. Hvorfor er det, jeg egentlig render her? Ja, du har... Noget, man også kan bemærke, det er, at der er meget marmor herinde. De har gjort meget ud af, at det skal se godt ud. At folk skal føle sig velkomne. Der er jo intet, der indbyder til velkomsthed som marmor. Nej. Og det er forbandet varmt herinde. Ja, det smager sgu meget godt. Ja, jeg synes, det smager skønt. Altså, det gør jeg. Jeg synes, det smager dejligt. Jeg synes sgu, det er god service at komme med suppe og en hel kebab mere til os, bare fordi at... Bare fordi vi lige er her. Prøver jeg først uden suppe på min kebab her, ikke? Og jeg kan jo ikke lade være med at tænke, er det fordi vi skal dyppe den, at vi får suppe? Jeg tør den jo ikke. Kræftede den godt. Ja, den dufter jo godt. Var der brusket i? Er vi gået i stå? Det kunne jeg simpelthen ikke tygge i. Det var en ubehagelig oplevelse for mig. Jeg er klar med karakter allerede nu. Jeg skal lige tygge lidt mere på den, kan jeg? Ja. Ja, jeg er sgu også klar. Det er jeg også. Jeg vil gerne give to karakterer. Og den ene er? Det er service. Det er 10 ud af 10, 12 ud af 10, 20 ud af 10. Når maden så ikke helt følger med. Det er jo lidt ligesom at have Thomas Graversen rende rundt i Real Madrid. Det spiller jo ikke rigtigt, vel? 2 ud af 10. Hvad siger venstresiden her? Venstresiden, for at køre i samme spor som smeden, så tænker jeg, det er lidt som at have Robertson på serviceniveauet. Hvor man får suppen her, man ikke beder om, men man får den, og det er godt. Og så har du Andrea Dorsena til at clear ballerne nede bagved. Ja, det er en ordinær sørgelig omgang, det her. Det er det sgu. Ja, hvad siger vi? 10 ud af 10 på servicen, og 3 ud af 10 på maden, ikke? Jeg vil sgu sige, altså det er sgu en fin kebab, man kan få herinde. Jeg vil også sige, lige efter sådan en brusk skære, som vi så fandt ud af, bare var noget crispy kød, så synes jeg faktisk, at den er ganske okay. For mig, det er sgu en 6 ud af 10. Ja, og service, som I selv siger, 10 ud af 10. 10 ud af 10. Ses over til næste. Kille kebab. Det er jo kebabens Johnny Juice. Ja, det skulle jo være så moderne. Ja, det vælger vi at tro på. Men nogen vil også sige, at det er kebabens blank. Der skal også sidde med meget spredte ben. En smed, han sidder ikke sådan her. Ja, den er flot pakket ind der. Ja, det må man sige. Man skulle næsten tro, man havde betalt for indpakken. Ja, for den kostede jo 89 kroner. Ved første øjekast, så er den der noget bedt. Der er æble i, og så er der heller ikke kød i. Det skulle jo være lidt af en Suzuki i kebabverden. Skål. Fanden gal med tørter. Prøv lige igen. Jeg wait it. Det er jo lidt ligesom at se Barcelona spille fodbold tilbage i 2012. Det er røvkedeligt. Jeg synes, den er dødkedelig. Jeg synes, det smager tør snobrød med kartoffel i. Fanden ikke mig. Må jeg lige prøve igen? Det, der kunne redde den. Det var gul saftevand. Det er den, jeg godt kan lide. 8 ud af 10 herfra. 5 ud af 10. Ja. 4 ud af 10. Det bryder jeg mig ikke om. Jeg mangler kød, jeg mangler iceberg, jeg mangler iceberg, jeg mangler salat, og jeg mangler agurk og tomat. Vi har en vinder for i dag. Det var Killer Kebab. Baba.